godt alle sammen. Første gang, jeg ikke ligger i min seng. Jeg synes lige, at der skulle ske noget nyt. Så jeg har egentlig rejst mig op på min seng. Klokken den er lidt over 10. Det var faktisk meningen, at jeg skulle vågne klokken 9, fordi at Sille skulle komme her og ringe på, og derved vække mig, fordi hun alligevel skulle have hjem. Men jeg ved ikke, hvor hun blev af, så jeg vågnede 9:45, og der var ikke nogen Sille. Men hun er faktisk på vej. Hun var bare forsinket. Jeg skal have noget vand. Vand er vildt sådan af det bedste, jeg ved. Men det, der sker i dag, og grunden til, at jeg tænkte, at det kunne være mega grineren at vlogge, det er, at jeg skal ud på nogle optagelser. Og jeg ved ikke, om nogen af jer, der følger med, har set den serie på DR Ultra, der hedder En for Holdet. Det er nok lidt mere for sådan et yngre publikum, men den er faktisk virkelig god. Altså, det er en anbefaling. De er i gang med at lave sæson 2, og hvis I har set nogle af mine andre vlogs, der har jeg også snakket lidt om den, og det er faktisk sådan, at jeg har en lille bitte scene i sæson 2, hvor jeg faktisk er med, og jeg har en replik og det hele, så det glæder jeg mig sindssygt meget til at se. Det bliver mega grineren, og så skal vi ud på sættet, og så kan I se, hvordan sådan noget fungerer. Så jeg skal faktisk bare have gjort mig klar, jeg skal spise et morgenmad, så skal jeg lige have lavet noget til en anden kampagne, der skal sendes til godkendelse, men så skal jeg faktisk bare ud af døren. De er allerede derude, de har været derude siden klokken 8 om morgenen, men der lå jeg og sov. Lad os egentlig bare komme i gang med den her dag. Okay, så jeg har lige krøllet mit hår. Det ser sådan her ud. Jeg har egentlig bare taget nogle små sådan totter, krøllet dem, og så det sidste rærer jeg mit hår, så det bare kommer sammen. Meget nemt. Men ja, jeg står lige inde ved mit walk-in, og man skulle da næsten tro, at jeg godt vidste, ej, nogenlunde, hvad jeg lige ville have på i dag, men det gør jeg faktisk ikke. Overvej det lige. Det her, det er jo hver piges drøm at have et rum til tøj. Altså, det er simpelthen så taknemmelig for. Jeg har også meget. Det ville jo ikke engang kunne være i et skab, alt det her. Hallo? Hej, Louise, det er GLS. Yes. Alright, let's see you. Yeah. What is that? I need to open this. No. Nå, det er noget til en anden kampagne. Hvor kom jeg til? Vi skal finde et outfit. 17-18 grader. Det er ikke så slemt. Det virker bare lidt køligere. Jeg finder ud af, hvilken jakke jeg tager på, og så danner jeg et outfit ud fra det. Ej. Det gør jeg. Altså derpå, det har jeg haft på en vlog før. Fordi så skal jeg have den her jakke på til, og det er, ser bare sygt nice ud. Så jeg bliver brown i dag. Så tager jeg min hvide stramme t-shirt på fra min egen kollektion med Naked. Så har jeg mit outfit, så det vil jeg lige skifte til. Hey, nå, jeg sidder lige og lægger lidt makeup. By the way, like videoen, hvis I godt vil have en makeup tutorial. Jeg har i hvert fald fundet sådan nogle produkter, der virkelig sådan fungerer godt for mig. Sille har lige ringet på, så hun er på vej op ad døren nu. Hun har lige været så sød at købe en bolle med til mig nede på bageren, fordi jeg har ikke noget morgenmad. Hej. Hey, flask. Fisher bowl. Thanks. Jeg vlogger. Så nu har klokken ramt lidt over 11, og jeg har lige gået og taget nogle kampagnebilleder, som der skulle blive taget til en anden kampagne, som skal til godkendelse lige her om lidt. Det var faktisk lidt i last minute, jeg fik det at vide. Jeg fik bare at vide i går. Kan du have nogle billeder klar til i morgen? Og så sagde jeg... Yeah. Nå, nu er klokken blevet lidt over 11:30. Vi er klar til at gå, Silla og jeg. Silla skal som sagt på arbejde, og jeg skal bare ned lige og fange en taxa. Outfit. Outfit of the day, fordi jeg ved, at folk de vil spørge, men også fordi jeg elsker det her outfit. Min jakke her, den er fra Naked, og det er min slangeskinstaske også. Og mine bukser, som man binder her for neden, som er brune, de er fra Envy. Og så har jeg bare min Nike hvide sneakers på, fordi det har jeg altid. Nå ja, hvis I vil sige hej til Sille. Hej. Så er hun her. Hej til Sille. Skal vi darf? Ja, lad os snakke. Oj, jeg skal faktisk lige have en skrædepose med. Lad os fuck dig ud af! Din veninde er YouTuber, Sille. Ejet. Uisa, kom, du skal lige med. Hvad skal jeg sige? Nu er vi kommet ud på sættet, eller jeg er kommet ud. Uisa har lige været i vandet. Vi må godt sætte et klip ind. Mm. Det er for Emma. Okay. Emma, det er fordi Louise vil gerne vlogge i dagens anledning. Vi kan lige sætte et klip ind af Wissam, der er i poolen. Hvad laver I, mand? Men Wissam, hvem er det, du spiller? Jeg spiller Chris, og det er den onde skurk. Så er du ond i virkeligheden? Nej, jeg er ikke ond. Men hvis jeg ser sæson 1, så ved I, at jeg spiller en ret ond rolle. Du skal bare blande dig fuldstændig udenom, okay? Kom med det. Det gør. Sådan. Og løg med, han ikke går nogen steder, okay, dreng? Er I med? Det er godt. Og nu filmer vi, så vi skal være stille. Brug på sættet. Okay,
Men kom, lad os. Vi løber herover, kom. Vi kaster. Værsgo! Hop ind, hop ind! Det, de lige finder ud af, det var, at jeg lå i poolen, og så skød de mig ned i vandet. Men du var der bare ikke. Det var der ikke, fordi jeg har været i poolen. De der filmtricks. Kan man gøre sådan her? Det der, det er Christian. Han er producer, eller producent, og han laver sådan noget producentarbejde. Og det er Louise. Hun er YouTuber og laver YouTuber-arbejde. Kan jeg prøve at holde det? Ja. YouTuber. Se her. Han laver fokus, så han står med sin dimsedut og fokuserer på vores ansigter. Derover ham der, det er Paul. Han laver lys og alt muligt lysarbejde. Det er Jeppe og Valdemar. Jeppe, han er alt muligt mand. Han står for at puste den der op. Han står for meget mere. Han står for rigtig meget faktisk. Og Valdemar, han er lydmand. Og vi kommer over til dem alle sammen lige om lidt og siger hej. Men lige nu så arbejder de, så vi skal ikke forstyrre dem helst. Og derover, hvis man har set sæson 1 af Inden for Holdet, så er det der, det er min mor. Bor Chris her? Chris! Chris! Ja, jeg kommer, mor. Hvad fanden laver du her? Mor! Mor? Ja, det er min mor. Ja, ingen kommentar til det. Og de alle sammen spiller fodbold. Og det gør jeg jo som Alkalili også. Som spiller Chris og bor her. Ja, jeg spiller fodbold. Hater, mand. Hater. Lad os gå rundt og besøge dem alle sammen. Ikke? Jo. Er det mig, der skal vlogge, eller dig? Ikke. YouTuber for en dag. Hej Valdemar, han er lød. Bamsemand. Bamsekylling. Kom nu, Chris. Hvad laver du, mand? Har der lyd, eller kom nu op med dig, mand? Op med dig, mand! Og det, som I ser nu, det er, at de tager det fra forskellige vinkler af. Så de tager det om og om igen, for at få nogle forskellige angles. Men Chris har været i poolen. Da jeg ankom, så lå Chris bare i poolen sådan her. Kom, vi interviewer dem sammen. Kamera sæt, vi kører. Hvem er vi? Jeg hedder Jasminio. Jeg hedder Dollar. Jeg hedder Victor. Må jeg sige, hvad jeg hedder? Nej. Gå lige væk. Og vi er en for holdet. Gå lige væk, du er ikke med. Holdet er for. Chris Hale var en halvbom med streetwear. Jeg hater. Må ikke spoiler? Klar til optagelse. Kom, Frank. 12.86, take 2. Det er ikke rap, det er fordi, når vi filmer, så er det ikke alle, der bliver færdige på samme tid, fordi der er nogle scener, vi stadig skal filme, men de to er færdige. Minder du det? For vloggen? Jeg håber, jeg ved, at han ikke hopper i vandet. Er det der skum på? Er vi frokost nu? Jazz hopper i vandet. På grund af ham deres grimme hoved. Lad være slags om det, når jeg får det. Hvor var du syg? Det er en normal dag på optagelser. Jazz og Chris at the house. Vi er ikke venner, Shabab. Jeg ved ikke, hvad fuck I snakker om. Hvad ved du, Chris? Skal du introducere mig for dine nye venner, eller hvad? Hey, Psycho, vil du give os lidt madro, eller hvad? Skrid, Chris. Vi skal træne. Træne? Spiller du på hold med de der rotter, eller hvad? Altså, dreng, det er altid noget, I alle sammen bliver nogle idioter. Slipper I for at købe holdtrøjer? Vil du ikke bare hoppe på din gorilla og så løbe videre? Husk at se sæson 1, så ved I, hvad der sker. Det er selfies eller sådan noget. Mormen laver meget skuespil. Og hvem er det der? Louise. Christian. Hvem er du, Christian? Ja, det ved jeg ikke. Ja, det var ham. Og vi har Valdemar. Sveder lidt, så. Lad mig give dem en rundtur. Vær så alle sammen. Jasminio her. Nu skal vi se rundt på set, okay? Nu får en rigtig rundtur, ikke det der Chris-rundtur. Først og fremmest, så har vi Chris' mor her. Hvad sker der? Har du det godt? Prøv at se, hvor godt hun ser ud. Oh. Jeez, come on, show dem. Og Dollar. Ey. Come on. Så har vi Victor. A.k.a. Nord Kofi. Og så har vi Nana, hende er vi ligeglad med. Ej, det har vi Nana, hun er den nye, hvad kalder man sådan noget? Alle sammen, ikke? Så husk nu at se Inden for Holdet sæson 2. Jeg kommer ud meget snart. Det er aldrig dig, man. Du skal ikke sige det dumt. Din arm. Den anden bil, den sorte. Han klæder den her sort. Åh, den er åben.
Så er der meget til familien. Så siger vi, hvor maden henne? Det kan ikke være rigtigt. Okay, vi laver en prank. Men hvad er maden i dag, Emma? Det er burger. Jeg ved ikke, hvor det er. Vi ved heller ikke, hvor det er. Hvor er maden? Okay, men mener I det? Lad os lige hjælpe så. Tjek under dynen. Prøv at tjekke under dynen. Hvor er maden? Den er lige været her. Fuck, maden. Hvor er maden? Ej, det er en joke, jeg lavede. Kom, vi går hen på det. Jeg tænkte, der var låst, og det ikke kunne få den åbnet, og så ligger ikke mere sjov, jeg er sult. Så nu kommer maden tilbage igen. Så vi har sørget for maden i dag. Så her er vi Emma. Emma, det er hende, der sørger for, at vi altid er klar om morgenen og kommer til tiden. Gør vi det? Nej. Men hun er den bedste. Lad os se, hvad der er. Yes, you vlogger, bror. Du skal lave din egen YouTube. Nu er der pause. Hvad er klokken? Klokken er 12:15. Og der er luksusfrokost dag, fordi det er sidste dag. Så det er altid luksusfrokost. Unboxing. Unboxing frokosten. Okay. Burger og pomfritter og vand og sodavand og alt muligt. God til vlog. Tak. Og jeg skal cola. Og de er helt kolde. Taste test. Ja, det er 12. Du har været cool. Ja. Kan jeg nej? Så hen. Ja. Det er altid luksusfrokost. Så 5. Hvad er luksusfrokost? Hvad plejer jeg at få på sæt? Jeg plejer faktisk at få sådan nogle retter i sådan nogle kopper, og så blander man dem sammen og spiser dem. Det er det meget mere, meget bedre. Jeg kan hele tiden filme. Så nu vender vi tilbage, efter vi har spist. Ja. Hej. Nu laver Annas og mor manuskriptøvning, fordi de har en scene sammen, og Annas det dollar. Og vi har lige spist frokost, det smagte ikke godt. Mor, kan du finde dine egne venner eller hvad, mand? Okay. Rimbo? Jeg er bare i sjov, jo. Nå, jeg troede, det var rimbo. Lidt drift til lidt. Er det der? Spoiler alert, hvad? Louise er også med i serien. Det har jeg sagt i morges. Nå, har du sagt det? Du kan godt sige det igen. Hun er med. I sæson 2, find mig i en afsnit. Det var faktisk også her, vi filmede det. Ja, det var lige... Der var det faktisk ikke på huset. Fuld hafla. Jeg har set alt for meget gyserfilm. Jo. Der kommer ind og banker på døren. Jeg skal have naboer. Jeg skal have naboer under mig over mig. Hold da ikke til. Huset er ikke mig. Jeg har set for mange gyserfilm. Den dukker kommer løbet sådan her. Og det var så tak til Jazz in the house. You know how we do it. Vi er færdige alle sammen. Jazz er færdig. Sæson 3 måske incoming. Måske. Og vi er også færdige med Noah. Hvor er Noah hen? Noah, tak for i dag. Tak for i dag, tak for i dag. Vi er færdige. Er du ikke også færdig? Jeg er ikke færdig. Mig er Dollar og Annas, som han rigtig hedder. Vi er ikke færdige nu, så vi bliver her lige lidt endnu. Og det skal nok blive hyggeligt. Du vil gerne hjælpe mig med at lære at redigere videoer. Enig om, jeg er god til at redigere. Ja, og vi er enige om, han er rigtig god til at lave YouTube. Han skal redigere, så Louis hjælper mig at redigere. Og så begynder jeg på min YouTube-kanal. Kom her soon. Der sagde det der. Ja, vi er tilbage igen. Vil du skifte? Jeg skal nok gå ud og skifte tøj. I næste klip, der har jeg noget andet tøj på. Vi laver sådan, hvor du hopper, og så hopper du på okay, samme okay. Har du sagt, hvem Emma er? Ja, Emma. Emma er Karsten. Oh, Emma. Emma har jeg ikke introduceret nu til vloggen. Emma, hun er Karsten og verdens sødeste person. Og Emma kender også min bror Alfred, som vi kender. Og Emma, hun står for at vække os om morgenen. Nogle af os. Ikke dig. Ikke mig. Jeg kommer altid tiden. Og det her, det er Katrine. Hvem er Katrine? Line producer. Lime? Lime. Lime producer. Det er fordi, jeg er kameravinklen. Det er sådan, jeg står, når jeg skal vlogge. Okay, og nu skal Chris skifte outfit. Jeg er jo Chris' roman assistent i dag. Okay, så nu skal Chris i tøjet, så han er klar til optagelse. Er du klar? Ja, jeg er klar. Okay, hop. Hvordan gjorde du det, Chris? Nu er vi skiftet til et andet outfit, fordi vi skal filme nogle andre scener, og vi er på en ny dag i serien. Og det er faktisk den dag, hvor at du holder fest? Jeg holder fest, og det er den dag, du er med os. Ham der laver ballade. Det er da rigtig ude i det. Ej, du fik lavet nye braids? Jamen, jeg fjerner det. Når vi lige så er færdige med det, så fjerner jeg det. Fuck, jeg har fucking ud. Nu, også. Ja, det strammer. Åh! Vi mangler at hilse på nogen, og det er dem, der faktisk er de vigtigste mennesker på set. Det er dem, der står herovre. Det er dem, der står for kamera og lyd og alt muligt. I kommer lige med i Blokken! Vlog. Hvad så, Blokken? Det er kameramand. Det er kameramand 2. Og det er Paul. Hey Paul. Hey. What's up? Kan vi bruge dig nu, Musi? Ja, jeg er klar. Hey kamera. Og nu skal vi filme. Louise kommer nok til at filme noget. Værsgo. Yes, jeg kommer til at filme behind the scenes. Ja, vi skal filme indenfor. Du skal med ind. Må jeg? Du har slet ikke været så meget med, fordi du bare blev... Må jeg godt komme med? Ja, de skubbede dig bare ud. Ja. Vil du vise nogle tricks senere? Ja, må det? Ja. Det vil jeg rigtig gerne. Nana freestyle. Okay. Kom, er der lige lidt lækkert. Vis, hvad du kan. Okay. Og så begynder vi at bygge jorden rundt på. Okay, fortæl dem, Nana. Fortæl dem. Okay, Chris, okay.
Det var meget godt. Så nu skal vi ind i huset, og det er ikke dit rigtige hus. Jo, det er MTV Crib. Kom ind for i mit hus i serien. Vi skal lige have skoene af udenfor. Because it's a house renting. Paul, som er lysmand, han har sørget for at lukke alle vinduer af, så er det mørkt herinde, fordi det er aftenen senere, vi filmer nu. Det ligner vitterligt, at det er klokken er 20. Ja, jeg kommer. Kom. Nu skal jeg have lyd på, og det får I lovligt. Oj, er du okay? Vent, Chris. Nu er det lydtid, og derfor skal vi hen til Valdemar. Hende i lydstudiet med alt lydcrew. Ja, det er bare mig, der lytter med. Best sound ever. Og du skal have den herinde under, ikke? Jeg skal den her. Nå, der. Vi ser, er det rigtigt? Du er ond i virkeligheden. Nej. Er der mange børn, der spørger dig om det? Så er proceduren, så man kan høre, hvad du siger. Oh, Valdemar. Hvad så? Oh, Valdemar with the lyd. Nu kører. Yes. Nu kører jeg altså. Bu. Nej, ikke. Nu skal jeg lige få nogle begreber inden for lyd. Når kameramand siger bu, det betyder, at den der derovre, den der stang, Valdemar står med, den er inden over kameraet. Den her boom. Boom? Ja, boom. Nå, ikke bu. Nej. Nå, vil du gerne have, at vi filmer det første med dig, så du kan tage hjem, eller har du lyst til at blive her ind til rap? Det er et stort spørgsmål. Altså, jeg har ikke noget besværligt. Altså, hvad er bedst for jer? Bedst er at vente. Jamen, så lad os gøre det. Mange beslutninger. Ja. Så må vi lige se. Ja. Man kan tænke sig noget, men... Her. Der er en lille... Det er fugleunge. Det er en fugleunge, jeg har fået. Du skal stå i hjørnet. Ja, så skal der lige lidt make-up fra Mac. Hun er både caster og hun make-up-artist. Ja, og det her er make-up-tutorial på Chris' make-up. Vi starter med noget... Ja, hvad hedder det? Puder. Nej, du ved det godt. Concealer. Yes. Ligner det ikke bare, at det er mørkt? Det er min lille søster. Hun har ikke fundet navn ud, men bliver dæppet nu. Hvad er det sjov? Vi så. Hvad er det, vi råber selv? Hvad hedder det? Nu laver vi de to sidste scener. Og vi starter med, Wisdom har været sød at blive, så vi starter bare med en gennemspilling i totalen. Og så laver vi Wisdom nær. Nu bliver vi lige brief. Så det var prøve. Det er fordi, det vi lige er i gang med nu, det er, at jeg kommer ud af det her rum her, mens Stoller og min mor i serien snakker her, og jeg kommer og henter ham og siger, kom, vi skal gå. Så det der sker, det er... Det har vi sagt 8 gange nu. Gruppe sæt, apparat, 1287, take 1. Gør vi igen. Apparat 1287, take 3. Og værsgo. Jeg vil sikkert din bog. Så siger vi, det er festen altså udenfor. Næste siger, så. Og værsgo. Nej, jeg ved bare, at du tør. Er du ikke fodboldspiller? Jo, men vi har store planer. Hej, skat. Altså, mor. Skal du bare finde dine egne venner? Kom der, mand. Jeg er travlt, man. Altså, fucking hyggeligt. Men det var hyggeligt at møde dig. Tak. Hvem flot på mig? Så den næste var, jeg plukker blå flugt, men hvor flugt flugt? Stakit, stativ, kasket. Jeg plukker flugt. Hvad er I siger? Jeg ved ikke. Ej, jeg kan ikke finde noget at stille skarp på det her lort. Okay, stativ, stakit, kasket. Stativ, stativ, kasket. Stativ, kasket. Stativ, kasket. Stativ, ja. Stativ, stakit, kasket. Klar til optagelse. Brug for sæt. Apparat. Nu kører. 1288. Take 1. Kan man køre? Klar. Yes. Okay. Brug. Fanger han bare, når han kommer ind. Chris is done. Så rap? Nej. Rap for Wisdom. Jeg filmer lige to scener med, så det rap for det hele. Rap for hele sæsonen. Jeg er fri nu, og sæsonen kommer ud. Den. Christian, må vi sige, hvornår det kommer ud?
Strop dit liv på det rigtige kamera. Men jeg er færdig for i dag, og serien kommer ud den, må jeg sige det? Det må jeg gerne sige. Den 30. november, tror jeg. Og husk at se En for holdet, sæson 1. Den er ude på DR Ultras. DRTV. DRTV. Den er rigtig god, og jeg er rigtig ondt, men jeg er også ondt i virkeligheden. Det er jo lidt sørgeligt, fordi det er jo sidste dag. Last day. This is badshows, for der har været fuglen tidligere i dag. 16. This is badekåb her. Er det dig, der er helt så flot? Det er mig. Her kan I se uden på huset. Der har de lagt sådan nogle her mørklægningsgardiner, sådan, så det ser helt mørkt ud indenfor, som vi så lige før. Ej, jeg kan godt have sådan en her pool hjemme hos mig. Det var her, der var poolparty, så var der DJ-anlæg og alt muligt derovre. Det så sygt nice ud. Vi er lige i gang med at lede efter Wisoms fleece-trøje, fordi han ikke kan finde den, og den bliver altid væk. Og det er altid præcis den trøje, der bliver væk. Har du fundet den? Du fandt den! Så Chris er klar til at gå, og nu er det dansen. Men nu skal Chris gå. Chris, eller Wisom, skal gå. Og han har været rundt og sige farvel til alle. Og sige farvel til mig. Men vi ses stadig til Rapfest. Det er sådan en fest. Hvad? Gav du mig lige en invitation der? Nej, så du er faktisk ikke inviteret. Så det er kun broadcastet. Og ja. Nej, jeg er bare underholder herude. Chris kan ikke finde Emma, som han skal sige farvel til, fordi det er sidste dag. Wisom, er der egentlig flest, der kalder dig Chris eller Wisom, når de er ude på sættet? Kalder de dig ikke begge navne? Han nikker. Det er sådan en app, som man kan tilslutte sig kameraet, og så kan man følge med via telefonen. Jeg gider ikke ind og forstyrre, så jeg prøver at connecte til kameraet, så jeg kan se, om de filmer. Det vil jeg gå rundt alle sammen. Vi kalder lige efter dig en time. Tak for i dag. Tak for i dag. Du vi ses i vloggen. Hej, kom godt hjem. Hey, what's up? Hey guys. Shit, en løvemanke. Jeg er altså kommet hjem på optagelse nu. Det er lige et par timer senere. Jeg har også lige skiftet outfit og sådan lidt. Jeg fik også lige opladt mit kamera, som var gået død. Jeg håber, at I synes, det var mega sjovt at være ude på optagelser. Det er helt ærgerligt, at sæsonen nu er slut. Jeg plejer at være derude ret tit. Det kommer jeg til at savne lidt. Det var sgu sjovt at være derude. Og jeg håber også for jer, at I synes, det var lidt sjovt, at jeg sådan kom totalt behind the scenes på, hvordan sådan noget fungerer. For der er jo nok ret mange af jer, der ikke sådan der lige ved, hvordan det fungerer, og man skal stå og stige klappen med den der, som jeg fik lov til at prøve. Og så håber jeg også, at I synes, det var sjovt lige at møde nogle af skuespillerne og bare sådan generelt sådan et filmhold. Men jeg er også mega sulten, og som I måske så fra starten af, så er den her video altså i samarbejde med HelloFresh. Og jeg har lige min HelloFresh-pakke her. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvad HelloFresh er, så er det altså de her måltidskasser, som man kan abonnere på. Jeg synes, det er mega smart, fordi at jeg er jo flyttet hjemmefra, så jeg synes, det godt kan være lidt svært, det der med, hvad jeg skal have til aftensmad. Og jeg er ikke sådan så erfaren i køkken endnu og kender alle mulige retter og alt muligt. Jeg synes i hvert fald, sådan noget med aftensmad, det er mega svært, så jeg elsker HelloFresh. Jeg synes, det er en perfekt løsning til mit problem. Og det er mega smart, fordi de har faktisk en app. Jeg plejer at gøre det via computeren, altså bestille, hvilke retter jeg skulle have næste uge og sådan noget her. Men nu har jeg faktisk gjort det via appen. Og jeg glæder mig altså allerede. Jeg kan se alle mine kommende bestillinger. Og nogle gange, så kan man jo bestille det samme, som man har bestilt før. Så for eksempel i næste uge, der kan jeg se, at jeg får den her svampepizza, som jeg seriøst er så god. Og jeg kan ikke lide svampe, så jeg skifter svampen ud med nogle tomater, som også er med i pakken. Så er der noget cremet pasta, noget laksepasta. Og om to uger, der er der den her æblebøger og citronlaks, som smager så godt. Det er sådan, at jeg plejer at få HelloFresh leveret hver uge. Jeg plejede at få 4 måltider i min måltidskasse. Men det fandt jeg lige ud af, var sådan der lidt for meget, fordi at jeg også tit er hjemme og spiser hos mine forældre, eller ude og spise med mine veninder. Så nogle gange var det ikke alt maden, jeg lige fik spist faktisk. Så nu har jeg altså været inde og ændre det sådan, så jeg får 3 måltider hver uge, og det er jo også perfekt. Man kan bare fuldstændig justere, hvad der passer bedst til en. Og i dag, der synes jeg altså, at jeg vil prøve den her vietnamesisk inspireret tacos. Og jeg synes altså, at den ser mega lækker ud, og jeg er virkelig sulten. Jeg kunne virkelig godt nogle tacos. Der står, at det tager 15-25 minutter, så det er jo også nemt og hurtigt. Men i hvert fald, hvis nu er der nogle af jer derude, der også tænker, at I godt kunne tænke at prøve HelloFresh. Det kan være, at du også lige har flyttet hjemmefra, ligesom mig. Eller at din familie måske godt kunne bruge det, fordi I er lidt tidspresset i hverdagen. Så har jeg altså en rabatkode til jer, som I kan benytte jer af. I kan gå ned i min beskrivelseboks, der står det hele, og der
også et link. Og ellers så kan I altså bruge min rabatkode serveret af massen. Den rabatkode, den giver jer altså 30% rabat på de første to måltidskasser og 10% rabat på jeres tredje og fjerde måltidskasse. Og man får ligesom en måltidskasse hver uge. Så det vil sige, at du altså sparer på 4 uger. Nu er jeg klar og parat til at lave den her ret, og jeg glæder mig simpelthen så meget. Det som jeg skal gøre, det er, at jeg går bare op og ser, hvilken farve den har. Den har brun, og så tager jeg lige med jer i mit køleskab. Og så kan I se, at jeg har min måltidspose her. I kan se, at det her det er den brune. Okay, så det her det er ingredienserne til den ret, som vi skal til at lave. Vi har noget blandet salat, noget mynte, 2 hvidløg, en chili, en gulerod og en lime, ingefær. Så har vi noget asiatisk dressing, noget mayonnaise og noget sojasauce. Så har vi nogle peanuts og vores oksekød. Men hvis så man vender den her om, så står opskriften der, og den synes jeg egentlig bare, at vi skal til at følge trin for trin. Og imens så vil jeg lige sætte noget Sara og Monopolet på. Jeg elsker det. Jeg hører hver afsnit. Jeg har aldrig brugt ingefær i mad. Generelt aldrig ingefær. Så står der, at jeg skal rive ingefær fint. Og jeg aner ikke, om man bare skal rive det sådan her, eller man skal sådan pille skallen af, eller hvad fanden. Jeg tror ikke bare, den skal rives. Det prøver jeg. Okay, jeg er nødt til lige at stoppe her, fordi prøv at se, hvor mange sådan nuancer smag der er. Der er både noget chili, hvidløg, ingefær, lime, mynte, gulerød. Altså, der er jo alverdens, og sådan, hvor jeg bare tænker, hvis jeg selv lige skulle handle ind til taco, så havde jeg aldrig tænkt på de her ingredienser. Og jeg har også altid været rimelig kræsen, så jeg glæder mig virkelig meget til at smage det. Jamen, det er også bare så tavligt, at jeg har haft samme vand. Så jeg synes, de skal holde lidt bryllup. Bare på en god, når man er inviteret til festen. Der er så sammen eller hver for sig. Sådan. Ej, hvor ser det lækkert ud. Overvej det lige. Asiatisk inspireret tacos. Ej, wow. Og jeg spiste jo lige en bid, jeg kunne ikke lade være, og det smagte seriøst virkelig godt. Så nu glæder jeg mig bare til at spise resten. Jeg er virkelig sulten. Okay, så nu er der lige officielt taste test. Der er også lidt chili i, så den er måske lidt stærk. Det smager virkelig godt. Kødet er mega lækkert og har en masse smagsnuancer. Og så er der den der lidt sådan crispyhed fra salaten og gulerødden. Og så er der den der sådan cremet, bløde mayo smag også. Det er godt. Så godt. Så jeg vil lige sidde og flæske min aftensmad til et eller andet, jeg ser på min MacBook. Og så vender jeg tilbage. Nu har jeg fået spist, og jeg har lige fået ryddet op hele mit køkken. Det er simpelthen den bedste følelse. Og overvej, hvor mange HelloFresh opskrifter jeg har. De har alle sammen stået her. Man kan jo altid lave tingene igen, hvis det er. Hvad skal jeg lave? Klokken. Ej, den er mange. Klokken den er 10 minutter i 10. Og jeg tænker faktisk, at jeg vil afslutte vloggen her. Jeg håber virkelig meget, I kunne lide den. Det var simpelthen så sjovt at være ude og filme sammen med alle hoderne. Og hvis I har set hele vejen hertil, så vil jeg bare først og fremmest sige tusind tak. Det betyder rigtig meget for mig. Og så gå ned i kommentaren og skriv enkelt forholdet, så ved jeg, at I har set hele vejen hertil, og så skal jeg nok hard reacte jeres kommentar. Så ja, tusind tak fordi I så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!